Velkommen tilbage. Og det vi skal have den her gang, det er noget konturfræsning. Det man gør ved det, der er ikke så mange ben i det faktisk. Vi har jo lavet vores kæder. Der man går herind, og så vil man kontur. Der. Og så kommer vores kæder op igen, og vi har dem jo. Og der kan I jo se, den vender forkert, den der. Jeg vil have den til at køre den anden vej. Det er medfræsning. Således. Så går jeg ind og vælger mit tool. Min 8 mm. Normalt så har man en skrub og en fræser. En skrubfræser og en sletfræser. For ikke at slide for meget på sletfræserne. Dem her, der kan I se, der står ikke noget, den skal efterlade. Det er fordi, det er sidste. Depth cuts, men der vil vi gerne have 2, og der ved vi, at det var 12.5. Husk det punkt. Lead in og lead out. Ja, det er 8 og 8, det er sådan meget fint. Lead in og lead out, det er det man på dansk også kalder paraplyindgreb. Det er sådan, at den er start- og stopmærker, man kan undgå det. Man kan overlappe, hvor den skal starte og hvor den skal slutte. Og det angiver man antal millimeter der, hvor meget den skal overlappe. Vi vil gerne have den til at køre 25 ned. Og så trykker man der. Og som I kan se herude, så kommer der 2 baner herude. Det derude, hvor den starter og med at køre ind og ud. Vi tager den simple simulation igen. Finito. Og jeg vil jo gerne have det samme til at ske inden i. Det er så lidt mere kompliceret, fordi det er indeni. Men som regel så går det næsten automatisk. Igen, der vælger du din kontur. Vi vælger banerne der. Nu kan I se, nu kører den faktisk den modsatte vej. Det skal den ikke. Den skal køre den vej. Tool, det vil vi så gerne have, det var 4 mm. Depth cuts, det behøves vi ikke have. Linking parameters, det er vil max 8 ned. Så er der lead in, lead out. Den er lidt vigtig i den her. Der er ikke så meget plads dernede, så lav 2 mm og 2 mm i radius ud der. Og generer i den. Se, den kører bare direkte ned i, og det duer ikke. Så det er for lidt. Vi har sat her i lead in og lead out. Vi prøver med 1 i stedet for. Se om det virker. Regenerer den. Jeg håber jeg så sandelig ikke I hørt. Men okay. Så kan I se de her marker her. Nu prøver vi at køre en tool. Så kører vi lidt ned i hastighed, så vi kan se hvad der sker. Lidt hurtigere måske. Yes. Så kan I se, så er der en indgang, hvor den kører ud. Så kører den ud igen. Fint. I kan se det op fra som regel, så vil I kunne se, at hvis den går forkert i indgreb, I vil kunne se, hvis den kører ind over kanten her. Og det er jo ikke det, vi vil have den til. Vi vil have den til at være udenfor. Så. Det var så lidt med konturrejsning af
Sletdrejning. Nu kan vi tage lidt med med nogle rejsninger. Det er den vi skal bruge der til, det er kontur. Og igen, der vælger vi så den der udenfor. Der kan I se, der kører den forkerte vej. Jeg vil gerne køre den anden vej. Således. Mit tool, det hedder en camfer eller noget herinde. Engelsk ord for det. Der, camfer med. Lad os bare tage en 10 mm. Godt. Herinde, det er så det business end, om jeg så må sige, med den her nogle rejper. Der skal du have computer slået til, og jeg vælger 2 det camfer. Jeg har fundet ud af, at det bedste man kan gøre, det er at gøre det fra top offset. Hvis man gør det fra bunden af, så hvor meget den bevæger sig op af kanten her af din rejfer. Så er der meget lidt frigang, og så laver den så kan spånden ikke nå at komme væk. Så laver den hakker i din rejsning. Så hvis man siger 1 der for eksempel, eller 0,5 der, 0,5, så gør den det for toppen af. I skal bare være sikre på, at I har dybden til et udenfor, at den ikke kommer ind nogen steder. Der har vi nogle, hvor meget den skal rulle rundt om hjørnerne. Om det skal være. Vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud. Lead in, lead out. Det er det samme. Vi har masser af plads den her gang, så når det er udenfor. Multipasses, ja, den tog vi ikke før, men det siger lidt sig selv. Det er hvor mange gange den skal køre. Og den her, den skal I sætte til 0. Når I rejfer, så skal I have den her til 0. Fordi at det er herinde i cut parameters, det hele det sker. Når det er i rejfer. Og så er den rejfer til det. Så nu ser vi OK. Se. Den har så en rimelig yderlig bane der, men det er fordi den kører så langt ned. Som I kan se, så er det kun lige topmanden, der rammer den. Og det er helt med vilje. Det er ren erfaring, jeg siger, at I skal gøre det. Men, eller skal gøre det, må I selv om. Så kan jeg gøre det, at jeg kan faktisk gå ind og vælge den anden med det samme. I den samme proces. Der vælger man bare Geometry. Højre klikker jeg op i det vindue, der kommer frem. Simpelthen Add. Så kan man ind og vælge den her. Så kan I se igen, der kører den den rigtige vej. Og så trykker vi der. Så kan I se, så kommer den op der. Den peger indad, og den peger den vej. Det er en god indikator af, at det er rigtigt. Således. Så regenererer vi. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se noget derinde. Vi prøver at se, hvad der sker her. Der er nok ikke plads til den her derinde. Det er nok det, der er galt. Så vi går simpelthen ud, og så fjerner vi den her igen. Deleter. Således. Går vi ind i kontur og laver en ny. Vi vælger det, vi valgte før. Den kører den rigtige vej. Så går vi ind i vores tool, og så vælger vi en anden, en mindre.
så tager vi en... Lad os bare tage en 8 mm. Create new assembly, siger jeg så der. Jeg kan ikke lige ændre på noget. Men det betyder ikke så meget, når det demoer. Prøver vi lige at tage den igen. Ja, gør den fint. Så ikke helt rigtig ud. Igen. Vi skal nok lavere ned. Lad os tage en 4 mm. Ja, det er sådan noget bedre ud. Og eftersom det er 45 grader, så regner han selv resten ud. Således. Og så kan vi faktisk vælge det hele og se hvad der sker. Jeg ser, vi har en tyk rejften derinde. Så vi går herind. Vi parameters. Cut parameter. Så kan vi sige 0,25 og 0,25 i stedet for. Og så kan vi bare tage de 3 sidste, så vi skal ikke vente på det hele det sker. Og så bare regenerate. Jeps, det ser lidt pænere ud. Og det var slutningen på den her lektion. Jeg håber, I kan bruge den til noget. Næste gang så skal vi prøve at se, om vi kan rode lidt med noget, der hedder Waterline. Men der er lige nogle ting, jeg lige skal have fundet ud af, så der går måske lidt tid. Hej hej.